Hej og velkommen tilbage til The Forest. Det er ved at blive dag nu, og vi er her, hvor vi stoppede, og jeg tænker, at det er på tide, at vi går ned og ser, om vi glemte noget i flyet. Det ved jeg nemlig ikke, om vi gjorde. Så nu hopper vi herop. Kæft, det er et stort hop. Hvad fanden? Skid lige. Undskyld. Vi kan godt gå igen, hvis det er. Ja, tak. Okay, jeg skal lige rundt i... Han er loot. Ja, det skal jeg også. Hvad fanden er du? Hvad fanden er du? Hvad fanden der? Har du så læst en vis hele flyveturen? Ja. Hvem er du? What the fuck? Hvem fanden er du? Så du sad bare skid imens flyet styrtede? Ja. Kunne du slet ikke mærke, kunne du godt mærke, at det kilder lidt i maven? Ja. Jeg fik også slået i munden eller et eller andet. Nå, det er derfor, du får. Fuck, du er lav. Nå, det er derfor, du er brun. Nå, godt så. Afsted. Der er en, der stønner herude. Jeg kan ikke engang sige, at jeg var brun. Der står 3 mennesker og glor på mig. Det er op! Op med os! Farvel! Op i træet! Jeg ved ikke, hvad der sker. Der er bare et par sindssyge mennesker. Ja, det er lige dernede. Nå ja. Hvad er det, der kommer op? Nej. Darmbogen. Altså, det eneste, jeg gør, det er at flække den. Jeg går ned og flækker den. Er du sindssyg? Har du bare set? Flæk. Nej, du hopper ikke bare ned, vel? Jeg kan ikke stå heroppe. Jeg så du kigge ud. Og Maus, er du klar? Vent! Benny Bo er dernede! Gå væk! Hvem? Benny Bo! Du kan sgu væk. Så er det afsted. Fuck, der er mange ting dernede. Ned til Benny Bo. Så er det tid til væk. Benny Bo flygter. Bruger alt muligt. Der var Benny Bo. Der er også en Nå, anden. Benny Bo død. What? Jeg blev one-hitted! Er du død? Nej, med mit liv. Holy shit. Hvor er de? Du er ikke one hit, hvis du ikke er død, eller? Nej, men jeg havde ikke flere livsparspoint. Hvad er de døde, eller hvad? Ja, vi er begge to søger, Marius. Hvorfor er min skærm bare... Ja, Fuck, er det ikke død ham der? dit ansigt. Shit, mand. Hvad synes du om Lis, Mads? Lis? Det her, det er Lis. Hvad? Det her, det er Hvad? Altså, det er en dreng, du holder. en pige. Nå. Han hedder Lis. Jeg vil også prøve at mærke Lis. Ja. Det her, det er altså Benny. Han sidder! Det er Benny Bo, han er herovre, Marius. Ja, det er Benny Bo! Mads har Benny. Nej! Det er ikke så... Shit, han landede sig. Fuck, det var sindssygt, det der. Jeg vil rejse ud til verden med dig, Benny Bo. Og kom, nu skal vi holde nummer 3. Skal vi være sammen? Nej, vi skal holde 3, vi skal og det vi skal, Mads. Det er ikke sjovt, Mads. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Du har en økse, og så slår du på noget træ. Flæk det her træ. Men der er nogle træer, du ikke skal flække, for eksempel det der lige bag. Ja, fordi nogle af vores... Fordi vi laver sådan en kæmpe... Tarhus. Ja, hvor vi sætter op. Mads, der hvor Det der vælter. Så går du hen til bjælkerne, og så kigger du E, ikke? Og så går du hen til den her, Mads. Stærk. Du kan godt se den her, ikke? Ja. Det der, den skal du bygge videre på. Så klikker du E på den. Var der den der, før du begyndte at bygge? Oh my Nej, det er god. noget, han har sat. Der er en til. Byggeplanen. Der er en til. Du kan ikke forklare mig noget. Au, hjælp mig. Jeg har... Men højre klik, Mads, så parerer du. Så hvis de hopper mod dig, så kan du højre klikke. Eller holde den nede, så parerer du i den tid. Men de kan godt slå igennem nogle gange. Skal du bare vide. Er der en tutorial, hvis man starter på single player? Hvad? I, Mads, så går du i dit inventory. Nederst til højre, der er der selvfølgelig de der basic... Nederst til højre. Nederst til højre, så er der de der rød bar, det er dit liv. Ja, ja. Så skal du selvfølgelig sørge for, at du ikke dør, Det vil jeg. fordi du ikke har mad. Ja. Så, som sagt, det er jo så i episode 2. Hvor
Og lille Mads er kommet med. Er det ikke rigtigt, lille Mads? Ja! Okay. Fuck, en lys stemme. Det er Det kan jeg måske. Ja. Jeg kan ikke have flere grene. Rip. Nu har vi lavet ingenting. Så nu skal vi lave træbroen. Hvad laver du, Markus? Gå på eventyr. Båden er herovre. Jeg går med dig. Kom, lad os sejle. Jeg kan ikke sejle i dem. Så kan jeg gå op på den. Kan man Jeg svømme? ved ikke om de... Ja, det kan du. Men jeg ved ikke om de har hajer med stadig. Der er en fisk. Er den hot? Ja. Der ligger døde hajer på landet. Lad os prøve at tjekke dem. Hey, vand på mig. Løb, Mads! Ja, løb, run. Løb! Altså, vi skal lige huske, at vi bliver nødt til at bygge nogle ting. Fuck, en nice båd. Og den bevæger sig endda. Det har den aldrig gjort før. Oh my god. Men den er stadig pænt langt under vandet, så det er måske stadig lidt. Jeg kan... Nej, jeg skal bare tage noget. Lad mig komme op. Hvorfor kan jeg ikke komme Der op? er flæresene også. Hvorhen ligger hegn, Maus? Hey, jeg fik lige et eller andet. De ligger derinde. Nå, du fik Markus. aviser. Hvad? Nej, er det der creepy noget? Nej, det er creepy, jeg har ikke. Jo, der er det. Jeg har et skildpaddehoved. Hvad er det, creepy? Der er det. Der er et billede lige her. Sådan et dyr. Holy shit. Det er en af de der monstre, man kan Klik møde. E på det, Mads. Hvad var det klart billede? Er der ikke sådan et billede? Måske har jeg samlet det op. Hvor er det så? Så klik B. Det er sådan bygge dem, som du kan ind i. Har du klikket B? Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvor det er. Jeg tror, det. Notes? Craft? Nej. Notes? Jo, notes! Er det ikke? Er der ikke noget notes? Nå, der er sådan en jagt-ting. Er der ikke sådan et dyr? Nej, jeg kan ikke. What? Ja, jeg har dyr her. Food and water. Nej. Hej! Det var det var en hej på billedet. Mads, hvorfor dit hoved? Ad! Fandt du dyret? Jeg gik ind og sådan noget eggly cheese eller sådan noget. Fuck, det er klart. Kom Der er her. mulige hoveder på pinden. Mads, må jeg spørge om noget? Ja. Hvorfor er din arm helt hvide og dit hoved helt brunt? Jeg kan ikke se mit hoved. Det er fordi, at lorten ikke rammer den samme. Ja, det er det. Så du skulle- tørrede dig ikke, Mads? Jeg kunne ikke nå. Jeg vidste ligesom ikke, at det ville styrte, før at, der var lort i min mund, vel? Ej! What? Jeg har hugget hovedet af hegn. Det skal jeg også. Men Mads, du skal tænke på det lyse. Ej, Markus! What? Hvad? Der er en hej under dig. Markus, nej, det er en skildpadde. What? Jeg troede lige, Mads. Skildpadder. For mig, så står Lukas bare og hugger som en psykopat i en haj, som allerede har mistet hovedet. Kom, så er det afsted. Og jeg var sådan noget. Og vi skal lige flække de her briefcases. Nice. Okay, den hoved ikke flyver af. Og jeg nakker den her måge. Det er Mole Modes. Nej, kom, vi skal afsted nu. Jeg skal have Jeg nakker den. Jeg fik den. Nej, det er den her grav herovre. Hvorfor kan jeg ikke tage hans hoved? Nu kommer han til den også. Hvor er døren, ikke? Nej, kom så, nu skal vi tilbage. Jeg prøver at få Jeg hans er hoved. lige i gang med at nakke den her. Jeg kan ikke tage dens hoved. Jeg har lige nakket det. Nå. Jeg kan ikke tage det, what the Det der blod ikke fucking det er fyldt en dig, Lukas. Jamen, kom tilbage med os. Hvorfor kan dens hoved ikke flyve af? Det er Markus blodet på den her, ikke? Det ligner en halskæde eller sådan noget. Ja! Det ser det også ud for mig. Fucking realistisk. What the fuck? Hvorfor kan jeg ikke tage det af? Sådan. Lukas fik det af, what the... Du kan gøre det lige for mig også. Lukas er noget magisk. Skal jeg bare tage den hen til huset? Ja. Sådan. What the fuck? Hvor er det andet hoved? Det ligger lige der. Hvad tager det her hoved?
Hvordan? Hvad skal vi bruge det overhovedet til? Ikke noget som helst. Fuck dens øjne, ikke? Hvad hvis jeg ikke har så meget vand? Så skal du klikke i, så burde du have sodavand på dig. Okay. Så skal du bare have venstre klik på den. Og så samler jeg også den vand op, ikke? Hvad? Samler jeg ikke noget op, så jeg kan drikke? Nej. Okay. Det er noget, man skal lave. Jeg har et skildpadskjold, så det kan vi også godt lave. Så når det regner, så kommer der så vand ned i den, og så... Hvad betyder det, hvis der er sådan en vanddråbe på mit skærm, hvor, eller det der dernede i hjørnet, hvor det sådan, er der et kryds over? Det er fordi, du er ved at blive Så skal tørstig. have noget at drikke. Så skal du drikke hurtigt. Og Maus, vi skal lave Men du kan se, den der blå, der er inde i den, det er hvor meget du sådan har tilbage. Når den er helt nede, så du slet ikke har noget, så lad os bare sige, så er du tæt på at dø. Så kan du snart dø. Fedt nok. Maus, lad os lige hurtigt lave den Og sidste det er bro. det samme med din mavesæk. Det er grå. Det er lysegrå. Det var meget tilbage. Dit ansigt, ikke? Dit ansigt også. Du ligner sådan, du har hit der overskæg. Du er fucking nuttet. Nej. Ja. Du har ham der, den tykke mand med manboobs. What? Ja. Nå, ham nede. Ja, der. Jeg var på noget af din... Men det er sgu ham, du er. Nå. Shit. Au. Og jeg går på eventyr. Nej, Maus, lad nu være med dit eventyr hele tiden. Jeg var også med. Nej. Mads, du er nu. Mads, du skal blive. Mads, bliv. Jeg er uddannet i eventyr. Jeg er eventyrlist. Nå. Mads, vi skal bare hugge træ. Det vil jeg også godt være, når jeg bliver stor. Eventyrlist. Maus, men du skal altså ikke hele tiden gå på eventyr. Nej, jeg har lige fundet en hue, by the way. Så går der ind og... Nej, lad være med at gå derind. Gå der ned, mener I. Ja, vi ved det sgu da ikke. Så åbn øjnene og kom hen til mig, boy. Nej, lad være. Ja, lad være. Nu kan starte sådan en show. Nej, lad være! Men de skulle da sindssygt. Don't do it. Han lukker dig ikke ind i Hvor mange kæden. stykker træ kan man have i gang? Det er nok. 2. Hvad siger han har sagt? Han er ordentligt Hvor skal stak jeg til træet hen? Du skal klikke E på den der bro, du kan se. Længere fremme. Broen. Ja, sådan en bro. Vi er i gang med at bygge en bro, Mads. Var I ikke i gang med at bygge sådan et hus og lidt træ? Nej, vi er i gang med at bygge en bro. Jeg tror, jeg er ved at... Kan du ikke godt se den? Nej, Lukas, skal vide, om vi Nå, der. Lukas, skal vide, om vi kan finde den der under cave noget, der er nede i vandet. Nå jo. Det er så et sindssygt sted. Det var fucking OP. Men så det er meget meget jeg tænker os at gøre, ikke? Mm. Vi har tænkt os sådan til allersidst, ikke? Sådan længere henne. Så har vi sådan en her træbro hele vejen rundt om flyet. Mm. Men hvad fuck er det her? Så skal vi også have en mur under den. Lukas, Mm. hvorfor ligger den? Nej, nu er den væk. Der var en fyr, der lå med hovedet nede i jorden. Fedt for ham. Nej, han var død. Jeg kunne pille ham i røven. Det stod der. Mm. Er du den nye pædofil? Jeg er sådan... Jeg troede, jeg var sæsonens pædofil. Sæsonens pædofil award går til Markus! Mads. Eller Erik Meister. Erik Meister. Erik Meister. Erik Meister, Erik Busmeister. Meister, Erik Meister, Erik Meister, Erik Meister. Og i Mads, Og hvis jer, der ser på... det her træ lige her, ikke? Steam, så må I meget godt adde Erik Meister. Han er dårlig, han er kun gold nummer 4 i CSGO, så du kan... Det her træ her, ikke Mads? Det er dewanket. Det her træ her, det her træ. Mm. Det skal du ikke ødelægge. Nej, det gør jeg ikke. Og det skal vi bruge til at lave senere hen. Hvorfor tog min mand bare... Eller han lavede sådan en mongol hul. Det er dig. Sådan. Hvis jeg hænger der i et badekar. Så får jeg en bad. Der lød jeg faktisk lidt som en stemme. Jeg skal nok stoppe. Hvorfor kan jeg kun have... Shout out til Hardware Forever. I får ikke en skid link i description, fordi han er en fucking noob, mand.
Han er rigtig, Han bruger bare sin kanal til at lægge lektier ud. Ej, gør han? Ja. Han har lagt en 2 eller 3 dage. Jeg gider ikke op, hvad laver du? Du er snart færdig med den her uge, faktisk. Ja, vi mangler bare S til stykke. Der er bare et stykke derovre. Hvad så hvis min mavesæk er tom, eller halv, det der krydser der? Så skal du snart æde. Jeg Du kan skal til gengæld vente til den er sådan en kvart af den. Du burde have sådan nogle snackbars. Nå, der. Men ellers kan du bare gå ned og fange fisk, eller sætte noget mad på et bål. Ved at dræbe lizards, eller ved at gå ud med et weak spear, som jeg lige har fundet. Og så dræbe fisk. Hvor fuck, jeg kan ikke finde. Nå, ej, hvad er det den her, eller hvad er det her? Hvad er det her? Nå, så kan man sætte det sådan der. Mangler vi mere træ? Nej, ikke ordentligt. Ikke Jo, noget. nu mangler vi lige noget. Vi skal bygge noget. Skal vi bygge en til bro? Nej, vi skal ikke bygge en på. Hvad for et trap skal vi lave? Vi kan lave... Så vi ikke bare lave det klassiske... Hvad fuck er det der? Ja, det er der, vi skal bygge. Hvad er det til? Sådan portagtigt. Lad os prøve, Mads. Så går barnet herover. Dårligt. Ja. 10 out of 10 voice acting. Jeg skulle have set det sådan. Han gik bare igennem sådan en låge, og så... Det er det, der kommer til at ske. Det er seriøst. Så når vi har bygget det, så kan vi få lidt eventyr. Hvis jeg er ved busk. Nej, er du? Hvis I ikke ved, hvad jeg mener med busken, så er det... på YouTubers kanal. Se ham, der skyder. Det er sådan der, hvor vi er ude og... Det er det, hvor vi er ude i havet. Så er det den der. What the fuck? Den min mand fejrer. What? Link, Helbi, en Helbi. Det er ligesom du siger alt med W. Aqua Wing Revenge. Det vil det svært at sige. Prøv at sige det rigtigt. Aquamarine Revenge. Ja, men så skal du holde på pause. Aquamarine Revenge. Det lyder mega mærkeligt. Aquamarine Revenge. Det Revenge. vi danskere, når vi siger revenge. Revenge. Så kan vi Ja, ikke efter sige vi det har så... sagt Aquamarine. Det forstår jeg ikke, hvorfor ikke. Aquamarine. Aquamarine Revenge. Aquawing Revenge. Aquawing Revenge. Så når det bliver nat, så går vi ned i et Markus i skråt, han er fundet. Nå, skal man ikke bruge træ til den her låge-ting? Ja, det kan jeg sgu ikke huske. Nej, du skal ikke putte det på den, putte det på den anden i stedet for. Den her? Ja. Det vil vi hellere have. Nå, jeg har lige samlet et eller andet. Du har sat pinde på. Er det ikke også meningen? Jo. Det var fordi han havde en masse i mit inventory. Er det ikke? Jo. Jeg har så mange fugle. Nu skal vi bare lige putte det sidste på. Og så har vi en port og en... Jeg har det sidste træ, så... Shit, hvad er det så lige nu? Ja, vi skal ikke bruge sticks mere. Nej. Det stormer. Det står ikke med mig. Der var bare sådan en kæmpe bæs. Så... Der er en mand, der er skåret i to, og en alligator, der jagter mig! Damn. Stønner vi, mand.
Fedt. Og eat. Ja, fuck. Kan man ikke hugge det her trænere? Nej, det var usynligt. Jeg tror måske snart det er time to come back for Mads. Jeg kan ikke mærke, jeg har brug for noget mad. Jamen, så er jo snart. Okay, jeg æder bare en snack på. Og vi skal også bruge dig til at kunne finde en hunde. Ja, okay. Rip. Vi går der om noget om natten, ikke? Jo. Hvor er solen? Den er på vej ned, jeg kommer tilbage nu. I himlen. Det er den faktisk ikke Mads derude i råd. Fucking retardoten, mand. Du er så dum. Du er bare helvede til i dag. Hvad er det for noget? Hængende til det. Det er ikke, hvor jeg har fået det fra. Det er fordi, at jeg kender meget til badekaffe. Jeg kan godt gøre den færdig, Lukas. Ja, okay. Ikke for at gøre det en alt for lang episode. Så vi så ikke slutte, når vi lige er bygget på basen, og så i næste episode, så kan vi bare lige stoppe, og så aftager vi bare igen bagefter. Hvor lang tid er det gået? Jeg tror, der er gået 20 minutter. Der har vi stadig mere tid tilbage. Ja, men vi stopper bare lige, når vi Vi er... stopper lige inden vi går ned i hulen. Ja. Hvad? Så det her det er bare det vildeste base-episoden. Fik I ikke en tutorial eller noget? Nej, vi lærer bare at spille. Du er bare kastet ind i spillet. Jeg er bare. Jeg kan huske første gang jeg spillede, så sad jeg oppe i et lille træhus, hvor der var sådan en patruljer, der hver gang vi bare kiggede udenfor, så gik der en patrulje rundt om vores base. Så det er jo. Du skal bare klikke E på den. Men der kommer ikke det frem sådan der. Og pas på, Mads. Se, der ser på min skærm. I har ingen anelse om, hvad fuck det her er. Du skal ikke stille dig på... Skal lige prøve. Er du klar? Shit! Ja, der står noget nyt på min to-do-list. Der står der. Men hvordan kan det være på to-do-list? Blank T. Er det Timmy? Ja, det er Timmy. Blank. Timmy. Fordi der er 2 blank. Og vi er jo, jeg er hans far. Men I er også hans far. Så vi hedder alle. Skal vi finde Timmy? Ja. Det er ham, han helst vil finde. Man kan miste sanity. Hvad? Ja, der står min sanity er på 96. Og jeg er inficeret. Hvor? Det kan du se i den der stats list. That's currently feeling sorry. Sick! Nej. Jeg skal... Okay. Currently feeling good. Strength 20 plus. Sanity 100%. Tiredness 60. Thirst. Har I også den der setup Jeg vejer camp? 250 LGS. Har I også den der to-do list, den der setup camp? Ja, det skal vi nok gøre lige om lidt. Hvad så med find the missing plane passengers? Den har I vel også, ikke? Jo. Hvad skal vi så nu? Sæt op camp, og det tager ikke så lang tid overhovedet. Det er bare at sætte et bål. Mm. Men hvor synes I, det skal sidde? Det kan vel sidde... Her, og sådan lige hvor jeg står. Ja, det vil være godt så. Nej, ikke der. Hvad så med herovre så? Nej, jeg synes det er episk, når det er hernede. Det er ordentligt sejt. Ej, kom, lad os bare sætte det her. Ja. Så er det sådan lidt mere. Og jeg sætter det lige her, hvor jeg står, ikke? Hvis jeg bare bruger nogle sten, har du det? Ja. Jeg havde næsten nok. Og Mads, så skal vi også over til Markus. Jeg er på vej hen til jer. Og Jeg går lidt tilbage, jeg får noget at spise. Det er en af de episoder. Jeg er i gang med næste episode, hvor vi går ned i hulen. ja. Huleeventyr. Wow. Nu har vi et bål, Mads.
Så er vi sådan nogle hulemænd. Ukker. Ja. Hvad er det hele, det var? Hvad kan man gøre? Au. Jeg er gået langt væk fra jer, mand. Shit. Jeg ved ikke, om jeg tør blive inde på serveren så lang tid. Jeg er ved at få et hjertestop. Hvorfor? Fordi jeg går ud i mørket alene. Men nu har vi da sat op camp, har vi ikke? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der hører til for at sætte op camp. Jeg tror, han selv skal bygge et bål. Nå, jeg er ikke klar. Jeg tror også, man skal lave bål og sådan noget. Ja, nej, storage og det der. Det kunne godt være. Der er ikke noget, der hedder camp. Nej. Åh, shit, det blev sådan. Jeg kan se lyset fra vores base. Så kommer jeg Jeg her. kan se vores base. Holy shit. Fuck, det ser fedt ud. Hvad er det for nogle outposts, dem så, du har lavet? Ja, det er også sejt. Jeg vil ikke råde til at gå ind med dem. Blev du skadet? Nej, ikke en skid. Nej, vi tager ikke skade af det. Nej! Fuck! Jeg har åbnet den. Fuck dig. Ja, Maus, du er stok. Du er heller ikke. Ej, okay. Hvorfor gik du ikke igennem, Lukas? Man kan jo godt gå her for helvede. Det er den der der med. Men hvordan vi kan... er det meningen, vi skal gøre sådan, så folk ikke kan komme ind, eller? Nå, skal vi gå over i hulen? Nej, jeg skriver det her noget æde. Og så skal vi Hvordan har du fået det der spyd? Jeg har ikke noget spyd. jeg var jo på eventyr. Nå, fandt du det? Ja. Kom, der er en bare, vi lukker den over i fælden. Kom. Hvad fuck er det her? Kom! Vi lukker den over i fælden. Kom. Kom. Hvorfor går den væk? Maus, kom herover. Jo, den har Kom her. Den har ører på sine fødder. Maus, kom nu. Markus, mand! Jeg skal have noget at æde. Kan du bare spise det? Fandme ikke komme herhen. Der er en til her, Ja, vi lukker den ind, Kom her. Din fede barbar. Ja! Nej, jeg troede, den løb den. Ad for helvede. Fuck, hvorfor står hun og kigger på mig? Så der er sådan her. Den gør det. Nej. Ja! Nej! Hvorfor er jeg ikke så troll? Ej, de løb udenom. Stil jer her. Ja, vi stiller os herop. Nej, stil jer lige her, hvor jeg står. Og så dodge dem, når de kommer løb. Døde den over. Jo, nej. Ha! Han er død. Mads, hvad laver du? Du dræbte. Jeg tog skade, tror jeg. Mads, du må ikke stå der. Shit! Mads, du skal ikke stå der. Mads, hvad laver du? Mads, hold nu op. Okay, og så bare stille dig her. Vi går op og saver, så ender vi episoden, og så går vi i gang med næste episode. Let's go. Lad os gå. Og eventyr, og vi får lige de sidste moments af vores eventyr. Og det er virkelig intens at gå herop. Jeg er sikker på, vi kan gøre det her. Vi løber, vi charger, vi saver. Og du klikker... Efter vi gør det, vi overlever. Har du savet, Erik? Ja. Okay. Nå. Tak fordi I så med. Ja, tak fordi I så med. Vi har en... For lige Erik Meister til at lave en epic outro, så tak fordi I så med. Ja. Hør på Erik Meister nu. What the fuck? Det var en god outro. Vi ses! Ses!